er jo hul. Der er hul midt i vejen, kære kommune, kære kommune. Der er hul midt i vejen, kære kommune, kære kommune. Med hvad skal kommunen have lagt hul med? Asfalt for helvede, røvhuller! Kom i gang! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til jer. Jeg synes, introen har ændret sig en smule, siden jeg startede. For ikke at sige meget, måske. Det er det, jeg synes, jeg er lidt mystisk, at den har gjort det, for jeg har ikke bedt den om at ændre sig. Og så er jeg overhovedet ikke bedt den om at ændre sig. Jeg forstår ikke, den så har gjort det. Jeg har ikke givet en lov til det. Jeg har ikke givet en grøn lys til det. Forstår det? Jeg forstår det ikke. Ja. Hold da. Skal vi lige prøve at slå lidt af med det blæs der. Og gang ind og sindssygt. Det er fredag. Jeg er for sent på. Den er 44 allerede, og jeg er ikke helt kommet ud af indkørslen nu. Jeg er lige om lidt. Lige om snart. Jeg har så fået at vide, at jeg har to børn, der ikke skal med. Den ene bor her totalt lokalt i byen, og den anden bor i den anden ende. Så vi skal ikke langt pokker i vold i dag, og vi skal heller ikke ud på den lille skole. Så, altså et eller andet sted, så har jeg lige fået skåret en masse nutter af min rute. Så kan du lade det bare stille, jeg får i bøj, det får. Til de kære mennesker, der ikke rigtig har fulgt med. Så har jeg faktisk fået en ny tur, der kører Bossman. Og det er Bossman, han holder lige derovre. Det er jo Bossman, han kom der. Stille og roligt, underkæve. Imponerende. Fascinerende. Til jer, der ikke har fulgt med, der synes jeg, det er lidt sjovt et eller andet sted. Jeg er nødt til at fortælle jer, ja, far har fået en ny bus. Den er mørkere end den gamle. Og den skramler ikke så meget som den gamle, men den skramler stadigvæk lidt. Der er automatgear, der er affjedring i sædet, der er fartpilot, der er eldør. Hvorfor er der ingen af, der blinker i god tid, så man ligesom kan gøre noget? Så jeg er godt bagefter i dag, og det er nemlig også derfor, at jeg møder Bossman, fordi han burde jeg heller ikke have mødt. Ja, jeg har fået nyt køretøj. Jeg har fået ny bus og kører rundt i. Og jeg er faktisk rigtig glad for den. Den kan fortælle mig en masse fine ting omkring, hvad vi laver og hvad vi gør, når vi gør det. Altså, den kan fortælle mig, hvor meget brændstof jeg bruger, og det kan jeg egentlig godt lide at gå op i. Et eller andet sted. Men jeg vil bare gerne have Bossman for eksempel selv engageret sig lidt i det med at spare brændstof. Tænkte sig selv, at det var en god idé. Og dermed så gik han ind, og så sagde han til os alle sammen. Til dem, der vil spare mest brændstof, eller til den, der laver den bedste brændstofbesparelse i den her måned, kan få et knivsæt. Nogle kvalitetshåndklæder. Noget et eller andet. Sæt en gave op på højkant, i stedet for bare to flasker vin. Det er der kraftedeme, men ikke nogen, der gider at køre ordentligt for. Kunne jeg se en idé i at køre pænt og ordentligt i forhold til brændstofbesparelse, og så få en gave ud af det? Så gad jeg da totalt godt at gøre det. Han kan alligevel trække lortet fra, hvis jeg ikke tager fejl, fordi det er en gave. Jeg ser ingen grund til ikke at give det et skud. For de penge, han sparer, som han lige selv sad og regnede ud. Hvis vi nu, jeg sparer 3 liter. Hvis du nu gør det på alle 35 køretøjer. Der gik ikke 16 sekunder, så har han regnet ud, at det var omkring 150 liter. 150 liter? Ja. Og det er jo kun en dag, 35 vogne. Og så altså, jeg tænker, hvis du nu kan spare 3 liter hver dag, så har du altså sparet dig rigtig mange penge. Samtidig så har du også råd til den gave, du skal give dine folk. Altså, jeg kan slet ikke se, at det ikke fungerer. Jeg tror, hvis han fik det formidlet ordentligt ud, så ville der være besparelse hele vejen rundt. Når man så sådan ligesom var kommet ind i det, så kunne man lave en første, anden, tredje pladsen også, så der var lidt flere, der fik noget ud af det. Jeg sidder og tænker på, at man kunne gøre det til en månedlig ting, altså om han kunne livestream det eller et eller andet, altså sådan virke lidt mere entusiastisk i sit firma. Jeg kunne da godt se ideen i det, at være ansat og så sidde og vente på, hvem må der vinder denne gang? Altså, det kunne jeg sgu da godt finde på, tror jeg. Og hvis man så ikke engang var tæt på, så er det sådan lidt ligesom, så kan det bare lige meget. Ej, så skal man bare fortsætte, ikke? Så skal man ikke bare være sådan nederdragtig og så sige, ej, det gider jeg ikke. Jeg kan ikke spare. Og det kan du faktisk godt, din bitte klaphat. Nu har vi alle sammen været på, skulle jeg i hvert fald mene, vi alle sammen har, at det var obligatorisk. At vi alle sammen har været på et besparelseskursus. Jeg er på grusvejen. Jeg er bare nede for at hente mine skolebørn. Vi ses senere. Yes, jeg har været over med mine skolebørn. Det gik rigtig fint. Det var ingen problem. Men jeg tror, hvis jeg kommer til at køre lidt ulovligt her til morgen. De har fået nye skilte op i Oplev. Og skiltningen siger, at busser, lastbiler, køretøjer må ikke køre igennem. Det vil sige, så ingen gennemkørsel for store køretøjer over en vis længde. Og jeg mener, det er 3,9 meter. Hvis du har den længde, så må du ikke køre derind som gennemkørsel.
Og jeg aner ikke, hvordan der røde mølle den er henne. Så hvordan skulle jeg kunne forholde mig til det, hvis jeg ikke ved, hvor det er, de mener, at man ikke må køre hen? Altså. Du skal læse op på reglerne, Brian. Ja, det er også rigtigt. Jamen, man skal altid læse op på reglerne, uanset hvor man er, hvem man er og hvordan det er. Det er meget typisk. Så jeg skal til at køre en mega omvej, mand. Og det er sjovt nok, fordi jeg har ikke haft nogen problemer med folkene, der bor der. Det har jeg aldrig haft. De har smilt og vinket og alt muligt, altså... Så jeg forstår ikke, hvorfor den nye regel den er kommet, men det kan selvfølgelig være, at alle de andre, der er længere end mig, ikke kører pænt, ordentligt og høfligt, og anstændigt og forsvarligt og alt muligt, fordi... Jeg ved nemlig, når jeg ser en gul labrador, så ved jeg, at det er en mand med en jordbærhjelm. Han er lige i nærheden, og det vil sige, at han har fået sådan en strikhue, der minder om jordbær. Og samtidig så har han fuldskæg, og nogle gange så har han klippet skallet fuldstændig, og det klæder ham faktisk rigtig godt. Og så er der nogle børn og noget, som jeg så ikke helt har styr på, hvems er hvems og hvad og hvorfor. Jo, lige mig. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig bare om, at jeg ved, at om morgenen, når jeg kommer derned omkring, der kan der stå børn over i skuret. Der kan også ekstra børn over i skuret. Der kan være en labrador, der går løs, og til at have styr og øje på, det vil sige så øjenkontakt med hundens ejer. Indtil da, så er det sådan rimelig, der har jeg øjenkontakt, indtil jeg ved, at nu er der styr på hunden. Så øger jeg hastigheden, men jeg kører langsommere end 50 dernede igennem, fordi at jeg ved, at der er den liv om morgenen, fordi jeg kommer der så meget, som jeg er. På det tidspunkt, jeg er. Og det er lige der omkring, at den anden store bus, den nok kommer for at hente dem. Nu kan jeg ikke huske, jeg tror det er 378 eller sådan et eller andet, der kommer der. Men det vil sige, så må vi ikke køre der længere. Så må bussen jo så heller ikke køre der. Så skal den finde en anden vej og en anden rute også. Fordi jeg føler ikke lidt, jeg er undtaget, fordi det er både biler og motorcykler. Så det vil sige, at det er alt motoriseret køretøj. Og det var det, som en af mine kollegaer nævnte for mig i går. Jeg var sådan stærkt overviser. Hvis der ikke er skilt en bus, så må jeg gerne. Det er lidt ligeglad. Når det er en lastbil, så er det ikke mig. Når det er en bil, så er det ikke mig. Når det er en motorcykel, så er det ikke mig. Når det er en bus, så er det mig. Så nu skal vi til at finde en anden vej, og det kan jeg godt have lidt svært ved, fordi jeg er mega vanedyr. Og den anden vej, den koster bare mere brændstof, og den er flere kilometer lang. Men igen, jeg har da sådan lidt... Det behøves nødvendigvis ikke at betyde mig. Fordi jeg er ikke på gennemkørsel, jeg er på rute. Og når du har en rute, så kan du faktisk omgås utrolig mange regler. Og det er det, jeg synes, der er sjovt, fordi igennem bussluser, der står der nemlig, biler og motorcykler må ikke køre igennem. Der står der ikke, at busser ikke må. Eller står der busser undtaget? Det kan jeg ikke huske. Står der busser undtaget under det? God damn it. Nå, jeg er på vej over efter min pensionist der. Så jeg vil skride. Vi ses. Se lige, hvad der er tilbage. Jep, svømmehallen er tilbage nu. Ej, det var den faktisk også i går. Og det, der undrer mig lidt, det er, jeg ved ikke, hvor det vand, det kommer fra. Fordi der var helt tørt, da jeg forlod bussen med håndklædet. Der havde jeg tørt alt op, hvad jeg kunne få op med håndklædet. Så undrer det mig bare lidt, at der lige pludselig er vand i bæren dagen efter. Og nu tør jeg jo ikke sætte dankortautomat og sådan noget dernede i, jo. Som jeg overhovedet ikke. Jeg har fået kørt min pensionist, og nu er jeg på vej... Nu er jeg på vej videre. Vi skal lige se, hvad har den at sige til os? Der var ingenting. Kører til hjemmezonen. Jamen, så gør vi da bare det. Vi trykker lige en gang mere, bare lige for at være sikker. Den er god nok. Jeg skal have weekend. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i weekenden. Jo, det ved jeg faktisk måske egentlig godt. Der var egentlig på et tidspunkt, jeg lovede noget, men det kommer an på, hvordan vejret det bliver. Og jeg har også noget græs, der skal klippes. Jeg ved faktisk godt, hvad jeg skal lave i weekenden. Det er en rigtig dårlig undskyldning for at bare sige, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, så nu sætter jeg mig ind på sofaen, så kan jeg sidde der. Og så kan jeg komme i tanke om det på mandag og så sige, gud, jeg skulle nok have klippet græs dengang, da der var godt vejr. Gud, jeg skulle nok have lavet den reklame med det der, med det der. Og gud, jeg skulle nok have lavet den der montage med det der bus. Fordi der havde jo lovet nogen på et tidspunkt, som aldrig rigtig blev til noget. Jeg kan ikke se, hvad det er, men det er lige... Jeg kan ikke se, hvad det er. Men det har lige kineser mark over sig. Ja, rigsmark hedder det. Det hedder en rigsmark. Deutschmark, rigsmark. Hvor mange af jer kan huske, der er noget, der hedder Deutschmark? Deutschmark... 20 Deutschmark... Dor skal jeg bare tale ordentligt, skal jeg. Nå, jeg vil smutte. Vi ses senere, når jeg engang lige er på farten igen, ikke? Yeah! Yeah! Svømmehallen er væk. Jeg tænkte en tanke, om det eventuelt kunne være derfor, at vandet kom tilbage i kopholderen. Fordi der er jo sådan hernede igen. Også som vi er ved at få se på den. Her. Der er jo sådan fire af dem,
og der tænker jeg på, om vandet ikke kan ligge inde bagved og gemme sig. Fordi vandet står jo rimelig højt, så hvis det her ligger skulpet derind, ja, det giver det god mening. Det synes jeg selv, jeg kom frem til. Hvad er det? Ha, den er buet. Nå, jeg må hellere se at komme i stage. Og så, jeg står herinde i køkkenet og puster dem op, kan jeg mærke. Og tænker, hvad fanden er det for noget? Hvad foregår der her, man? Jeg bliver bare galt, ikke? Så får jeg en besked fra en herre, der lyder sådan her. Goddag, Brian Brøndal. Det er Christian Drastrup. Hvad her? Jeg vil egentlig bare lige informere dig om, at jeg er i dit område nu. Det er bare lige, så du ikke bliver bange. Jeg ved jo, at der er sådan en regelsæt om, at sådan nogle alfahanner som os, vi skal jo lige tjekke ind ved hinanden, for at man lige er sikker på, at du ved, når man træder ind i hinandens territorier, at du ved, så skal du ikke komme frontene. Se, når man får sådan en besked, ikke også, så forstår man lidt, hvorfor det er, man står og puster sig op og hisser sig op over ingenting. Det giver lige pludselig meget mere mening. Og så faldt jeg jo helt til ro igen, fordi så vidste jeg godt, hvem det var. Det er nemlig ikke kommet en alfa han ind på mit tøf. Det giver jeg, ikke? Så bliver jeg galt. De er møbelpolstret igen en dag. Hold da. Jeg har aldrig lagt mærke til det køretøj før. Det er det første, ja. Det er anden gang, jeg ser det i mit nærområde. Jeg ved, de har en lige derude. Altså forretning, butik. Hold da. 10 minutter over 12, så er det altså ikke nemt at komme over herude. Og så vil jeg dele en flyt, men godt nok bare lige køre ud hen med pensionister, og så vil jeg se, om det her regnvejr her, det bliver ved resten af dagen. Men vi skal forhåbentlig ud og køre med en bitte fyr, og vi skal forhåbentlig på et eller andet tidspunkt hjem og redigere. Jeg har ikke så mange skolebørn i dag, som jeg plejer, så jeg formoder stærkt, at jeg har en kort tur i dag. Hold da. Jeg har 2 skolebørn. Kan det virkelig være rigtigt? Og det er nærmest guld, mand. Det tager jo maks en halv time eller sådan noget. Det er været løgn, mand. Jeg får sat de helt rigtige børn af, eller de helt rigtige børn af. Åh, det er fedt. Det der plejer at tage en time. Det kan tage en halv time. Og få sat skolebørn af. Fra Skørping til Mejlby, fra Mejlby til Kongens Tisted. Bum. Det bliver guld, mand. Ja, det bliver fedt. Det bliver optur. Jeg kan lide det. Jeg kan... Tidlig fri er så på en fredag. Hvorfor ikke? Det er sgu da fedt, mand. Det er sgu da fedt. Nå, jeg kører i hvert fald over hen med pensionister. Det er faktisk lidt fascinerende med en helt asfalteret... Hold da kæft, mand. Det tror jeg da ikke, der er mange, der kan prale af. De har en asfalteret parkeringsplads. Og jeg sidder ved at optage. Det er jo utroligt. Min hjerne den er bare overhovedet ikke med mig længere. Den lige hjerne rammer rundt med. Jeg har kørt med pensionister, det var mega nemt, altså det var helt vildt nemt, altså det var bare sådan mega nemt nok det. Jo, det er rigtigt. Jeg forsøger at bevæge mig rundt om herren i kørestol hernede bagved os. Han har altid lyst sind, også selvom han er ved at være dement. Det er egentlig mest positive, altså jeg fatter ikke, om det har noget med personligheden at gøre, at man er så lys i sit sind, når man ved, at man skal, at eller ikke fordi han ved det. Fordi det er en af de der ting ved dement, at du ved ikke rigtigt, du er på vej til at svinde væk og alt det her. Man ved godt, at man registrerer, at man er ved at glemme noget, og lige pludselig så bliver man bare bange for sig selv, fordi så ved man ikke rigtigt, hvem hvad er, hvorfor, og hvad laver man her. Nå, det kører sig sidderen. Yes, okay. Morgen. Überfürsten vil gerne være 100. Fordi den skiltning der, den giver ingen mening i hans optik. Der burde bare være en indkørsel forbudt, og så en undtagelse. Og så en undtagelse med køretøjer. Men han sagde, det er i højden og ikke i langden. Jeg troede, det var langden. Altså, hvor meget kan man misforstå de skiltning der? At der må sgu da være nogle lovmæssige omstændigheder, der gør, at... Altså, vil du... Nej, jeg forstår det ikke. Men så må vi til at køre udenom, siger han. Det synes jeg ikke var fedt. Det dræber jo så mange nutter. Lige pludselig ud af det hele, ud i blå med... Erhvervstidsekunder! Jeg har hentet og kørt min pensionister. Og den er ordentlig rovbiber, den der. Der står 2 bambier derinde. Hvorfor står det derinde? Nå, det er fordi, de spærrer ind. Okay. Så jeg var bare over efter lille mand på jul. Så skal han køres hjem. Så bliver det spændende at se, om han har lyst til, at jeg skal med hjem. Eller hvad det er for noget med ham. Eller om han bare er sådan noget med. Eller bare skal have en tæsk. Jeg vil smutte derovre, så ses vi senere. Okay. Badebassinet i den ene side er tilbage, så det vil sige, at jeg har en kopholder, jeg kan bruge. Men det er ligesom, om der bliver med at komme vand, og jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Og så Bittemands mor er flyttet. Der var jeg med mig glad for, at jeg lige kontrollerede.
for ellers havde jeg kørt op til hendes gamle bopæl. Og så har hun ikke boet der, så har jeg været endnu mere bagefter. Den er 54 lige nu, jeg har 55. Jeg har 10 minutter til at køre deroppe. Lad os lige se, hvad siger skolen? Hvor meget forsinket bliver jeg på næste tur, synes de? Turliste. 14.10. Ja, lige præcis. 14.10. Så jeg er 5 minutter forsinket. Super fedt. Og så på en fredag, hvor jeg tænker, åh, jeg skal til fri. Rock and roll, baba. Nej, skal du sige, Brian. Nu kan du godt nemlig starte med at komme for sent. Så skal jeg kraftedeme for at brænde noget brændstof af, din lille nar, mand. Jeg kører over på storskolen og henter en, og jeg kører over på lilleskolen og henter en, og så har jeg to børn, det vil sige så Mejlby og Kongens Tisted. Hold nu kæft, det skal blive godt, mand. Altså, det er alt, hvad jeg har på sådan en dag som i dag. Det er crazy. Og spørgsmålet så, om den ene er jo over ved sin far. Jeg tror ikke, det er den her weekend, der skal over til sin far. Fordi så har jeg ikke ham. Og jeg plejer som regel ikke mærke til det, at han har en lille taske med ind om morgenen. Så ved jeg, så skal han hjem til sin far. I will do anything for love, but I won't do that. No, no. Vi ses senere. Love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointed, haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace worked out of my mind. I'm in love, I'm a believer, I couldn't leave her if I tried. Her face, now I'm a believer. Now the trace went down in my mind. I'm a believer, yeah, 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 yeah. I'm a believer. Now I'm a believer, yeah, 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 yeah. Now I'm a believer. I believe. I believe. I don't know. Psykopaten med et ret. Jeg skal min egen sang. Jeg skal min egen jingle. Jeg siger en rigtig dejlig mandag til dig. Og håber, den har været god, hvis det nu er sent, du ser den. Jeg håber, den har været god, hvis du ser den, i det den kommer ud. Og jeg håber, den forbliver god, hvis du ser den, når den kommer ud. Hvis du ser den, før den kommer ud, hvilket ikke kan lade sig gøre, så er du sejere end mig. Det er du altså. Og det er rimelig sejt, faktisk. Jeg har ikke kunnet lunde den. Jeg har ikke kunnet lure den. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan du kan gøre den, men du er lidt sejere end de fleste. Yeah. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Fredag for mig. Jeg kom for sent ud til mine skolebørn, og jeg havde kun et skolebarn, fordi alle andre skulle et eller andet, har meldt et eller andet, eller var et eller andet, eller noget. Kan man være heldigere? Nej, det kan man faktisk ikke. Så jeg havde et skolebarn. Det gik pænt stærkt. Boop. Og alligevel så er den 46 nu, hvor jeg har fri. Ikke? Det er jo ikke langt, altså, det er ikke langt fra, hvor den plejer at være. Den plejer at være 30 minutter til den er 16. Ikke? Altså, så føler man bare ikke, man har vundet i skid, når man kommer for sent over til skolebørnene. Hvis jeg har været derovre de der 13 minutter i, 10 minutter i, så har jeg jo vundet ekstremt. Jeg har vundet helt vildt. Jeg har bare været helt vildt færdig kl. 6.30, mand. Jeg er på vej hjem. Skal hjem og se, om der holder en massage i min indkørsel. Som ikke er den her. Som er den her. De har allerede givet mig fri. Nice. Det kan jeg godt bruge. Det kunne jeg imellem godt bruge nu. Jeg kan godt sige, at det kunne jeg godt bruge nu. Jeg er så spændt på at se, om hvordan den holder den der massage der. Fordi han forventer jo nok, at jeg holder om på den her side. Og det gør jeg så ikke. Jeg forventer, at der holder en drastrup af en eller anden art hjemme på min adresse lige nu. Ej, det er vel ikke massagen, han kører i. Jeg tror nok, jeg har set ham køre i en anden bil, der ikke var Mercedes. Hvem har han lånt bil af denne gang? Og han forventer nok, at jeg holder deroppe, hvor jeg plejer. Men efter at få det her køretøj her, så holder jeg hjemme i min garage. Hjemme i min indkørsel carport. Så må jeg lige se her. Der holder ingenting. Yes, fedt. Fordi så kan han nemlig ikke tage fejl. Så kan han ikke blive låst inde, og så skal jeg ikke flytte bussen efterfølgende. Og det er nemlig ikke fordi, det er ulovligt, men der er nogle ulemper ved det. Sådan der. Så vil jeg simpelthen sige, der er vand tilbage i min kopholder. Måske skulle jeg skrue dem af, og så kigge under selve kopholderen, og se om der er vand derinde, og hvad for noget vand der er derinde, og hvor meget vand. Fordi jeg har været modig nok til at lade min firmatelefon stå i, som ikke er min. Skal vi lige se, hvordan ser det ud?
Jeg har en stjerne på 70 km. 9,2 alligevel, og jeg har kørt rodden, mand. Er du sindssyg? Det fatter man jo ikke en skid af. For jeg har kørt ikke under 80. Jep. Ej, det gør jeg lidt. Jeg var inde i byzonen. Selvfølgelig kører jeg efter reglerne, loven og du ved, alt det der. Men jeg vil smutte ind og holde weekend. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Vi ses næste gang, du tuner ind her på kanalen. Moin. Husk at holde den flyvende. Hvad var det for en underlig lyd? Det var flyvemaskinen. Okay, vi tager lige forfra.